Op og bare lige så meget. Jeg optager lidt film, at så lægger jeg det op på YouTube, når jeg kommer hjem. Og det vil lige der medierne nok også skal gerne have tingene ned på øjenvidende ting her. Jeg bor jo lige neden for bakken. Jeg kunne se, at vinden var i vest. Hvor det var henne. Hvad? Jeg går lige nu, jo. Jeg stod og ventede på bussen. Det begynder at være ude. Hvorfor begynder at lyse? Det er ikke helt almindeligt skidt. Der er jo det, vi må jo heller ikke gå ned heroppe fra. Nej, det kan du heller ikke, der er fint på. Åh ja. Jeg vil nødt gå igennem. Det er en brand, der er lidt der. Nej. Det er nok for at undgå Men hvad? Jeg tror også den her ledning her, den ligger til Sønderhals. Men har de haft problemer med vandsøgning, eller hvad? De har problemer med vandsøgning, eller hvad? Ja, vi har ikke fået det. Altså, vi har fået noget for en ledning, det er helt vildt. Men den kan jeg kun få, hvis det bliver tilkoblet en eller anden dum brandbil, som holder det her. Der er også snart til at komme tilbage med våd. Det kan være så lang tid. Fordi de kan jo risikere, at den hopper over der jo. Ja, det er alvo der. Ja, så fuldt det. Ja. Og så vil jeg tage brandbilen og søge mig lidt på. Ja. Den er ikke ret langt væk fra det. Nej. Der er den der mur. Se, nu er de over i skoven. Ja, nu er de over i skoven. Ja, nu er de over i skoven igen. Altså, de var forduftet på et tidspunkt, fordi der var sgu godt nu. Jeg har fået alt for godt fast nu. Det kan man sige. Ja, det var ikke længe. Det kommer fotografer nu. Nej, men prøv at se der. Det var ikke længe på det der alle der siger. Nej, men det var vanligt at alvor med hende. Det skulle da ikke, altså. Heller ikke sådan noget, der har sådan noget, at vi ikke har nogen. Ved du hvad, når den brand er slukket op, så kommer ud lige så har det et problem. Hvor arbejder I henne? Jeg arbejder helt ude i Rødby. Nå, det var fordi, jeg var på vej hjem. Og så står jeg og kigger, og så siger jeg til en, hold kæft, det begynder at skulle komme sort styr, det bliver snart regnet. Så sagde jeg, nej, det er kraftigt med mig. Så kiggede jeg efter dem, og så kom bussen i det samme, så tænkte jeg, prøv at se, hvor tæt på det væk, der de kan så ikke holde det væk. Jo, det er armeringsstål. Ja, men der er hul ind mellem en af dem derhen. Der er hul der for hende. Det er derfor, de står og sprøjter lidt vand på der. Men det hjælper ikke, fordi der er så meget varme i det. Eller jeg tror, det er noget, de er sat op med vilje, fordi de har bare ind. Du kan også se, de har det hele firkantet rundt. Ja, over. Så jeg tror, de har vidst, det var noget, der... Men det er så brændt så godt, at det nok ikke får noget. Nej. Er de bange for, at det går over i bunden over nu her? Er det så tørt nu, eller hvad? Det kan brænde længere derovre, eller hvad? Og først den varme kommer, så er det så... Jeg skal nok få fuldt det. De træer der står derovre, de ser nærmest stort ud i stedet for godt. Altså, de får ikke det rigtige fra. Jeg tænker på, at alle smelte på med 1600 gange nu, der er smed jo, ikke godt? Og hvis det så går ind og smelter der, så kan jeg også godt dem der vold derovre ud der. Det kommer sådan en stråle. Men kan alle også godt brænde, eller hvad? Ja, det kan det godt. Det kan det godt. Der er en god varme, og det tror jeg. Og det er der, det er helt godt. Det er næsten. Men hvis vi pludselig svinger over nord, så skal vi godt nok væk hurtigt. Ja, det er ikke det, der der er nogen, der har noget i, så.
Absolut. Gå ned til Brandbanen. Ja, der er ikke noget her, der har noget. Ja. Så har du fået vand i hovedet. Jeg har fået Ja. Så er politi kommet. Det er forbudt at spille. anhold på gadeord. Ja. Det er gadeord. Men jeg er heldig, jeg har sådan en mini-SD, der er god plads på nu. Så jeg kan se, hvor meget mere jeg kan opdage, for den skal lige pludselig stoppe, så jeg ikke har mere plads, jo. Ja. Jeg har parkeret min cykel lige hernede. Kan du se, om den også skal brænde? Nej. Den er lige over og kaster den over. Og hvis den er helt, når brandvæsenet er færdig, så er den god. Den er næsten helt ny. Ja, hvor kan den da godt brænde? Jeg er ikke købt til det, det der. Jamen, jeg vidste, det var stor alarm, da jeg så, at deres gamle mandskabsvogn, den kom kørende ned ved mig. Ja. Den er kun ude at køre en stor alarm, når de har deres ældste mandskabsvogn ude. Også den gamle vandvogn, den rykker sig heller ikke, når man er ude nu. Og i kæft, jeg har fået godt plads derovre nu der. Jeg tror nok, at de kalder på forstærkninger fra Fredericia, Vejle og Vamdrup nu. Vamdrup er allerganske. Ja. Men Vejle er... Nu kan du høre, nu begynder politiet og rykke motorvej derude. Jeg hører det, der kører det. Det var fandme, der de også længe. Ja, så kan man sige, der kommer op med. Jeg vidste det. Ja, de er først kommet nu. Ja. De bliver tilkaldt, og de kan se, at de ikke har brugt med, og de ikke har vandvognen op, så de ikke skal sætte vandvognen ud. Jeg kan ikke tage det er kraftedeme tæt på lige at ryge igennem væggen der nu. Ja, hvis de brænder en ny stigevogn af, så sker vi bare i stedet igen. Det er opført. Jeg har også ikke for spise aften. Så tager jeg bare lige en mad med en rullepølse og en glas mælk og så ud af døren. Nej, jeg tror, du ville have brændt kærlighed. Det tager lidt for lang tid at lave. Hvor er vi bare sjov i dag. Ja. Du kørte det. Har du nu ikke tjekket noget? Brændt af brandmænd. Brændt kærlighed. Den er fint. Nu kører det. Så er det faktisk bare lige, hvor meget vand er der i den der. Den anden, den har sgu da længe. Jeg tror, det er længe, at den kører lang tid. Og det er også en af de nyere. Der er så nu har de fået fat i noget nyt derovre nu, der er det. Så. Får den lige i noget sprøjt derfra. Så kommer bare lidt længe, så kommer den næste op. Jeg har jo også en brandvogn at holde til. Og den anden, den har kørt efter mere vand. Og det var en af de nye, og den kan køre mere. Og det er lige snart få sprøjt på, så går det. Ja, men sådan en der, den kan jo bruge vand for 10 minutter jo. De 10.000 liter der. Ja. Fordi de pumper nok 100 lidt ud i minuttet jo. Altså med et sekund. Det er heller ikke nogen, der ikke kan til sådan en slange til sin bil. Det bliver så højt. Så helt vildt for os. Det er noget, man skal lige frem. Det er lidt ulogisk over for mig i år 2012, at man ikke kan det. Brandmænden er fuldt som lede. Det lyder da utroligt. Hvor får vi det vand fra? Hvorfor skal den ikke sættes på det, når den bliver kaldt? Det er det en brandmand, eller hvordan det bliver vi kommet til lige vogn, så er brandvogn stående her. Så nok må man have tryk på. Kæft, det er godt vand der. Nu ved vi også godt, at det er der, vi skal trykke på. Jeg kan se, det reagerer ikke engang på, at der er vand på. Det var ikke rigtigt. Der går et stykke tid, før det reagerer. Ja, men de er jo ude, de har nok været nødt til at spærre motorvejen nede ved Kolding Syd jo. Ja, den har jo ude. Det er jo højt, det går lige over.
Den her tankeren, den løber også snart tør nu, det kan man også det på vandet deroppe. Nej, men nu kan du se, at nu får den altså... Nu er du begyndt at bruge op derinde igen, det er umuligt, det der. Nu kom den der ind. Det er det, der var der før. Du kommer for sent. Du kommer lidt. Der er altså allerede. Så er det hurtigere. Og den har der også et røjt. Ja, nok. Kæft, man det er. Du holdt det op, det er jo den indlæg. Der er nu til at skrive ud midt i. Jeg tror også, at de har brandfolk inde i plastikstakken derinde. Ja, jeg kan også komme over på det. Jeg vil alle de brandfolk, jeg øvrigt, at der er en masse lamper ude. Det har de nok. Det er ligesom de kalder for store brand. Jeg tror, at nu var det ikke inde på det her bundt. Der er ikke de bare hele tiden får en til at køre ind, så de hurtigt kan ske. Så er det mindst, der er ud, fordi det er så. Ja, fordi jeg tilkalder det ret for os. Det er for at sikre på. Det er også begyndt at ryge derhenne, er det ikke det henne? Det er halv henne, men det er begyndt at ryge. Jo, har du gjort det? Har du der står nogen? Det er der, hvor de kan kende mig der. Det er ikke. Der holder også et samlet der. Jeg kan hjemme nu der, fordi det er lidt spændende at se der. Ja, jeg stopper også snart med at filme, så har jeg også fået nok. Ja.